Så er den første lastvogn kommet fra Italien, og chaufføren han har lige kørt en tur med hovedet. Der bliver slæbt havemøbler. Så kommer der endnu et køleskab. Det er der slæbt nogle flere havemøbler. Der er ved at blive sat en publikumsopbygning op til vores åbningsforestilling fredag aften Filiane kl. 10:30. Her er vi ved at lave en udendørs café, og der skal være en enkelt scene herovre. Der er omsider gjort noget ved fugtskaden i teatersalen. Så er der blevet slået græs på engen, så der i morgen kan ankomme en masse campingvogne, hvor alle kunstnerne skal bo. Her bliver der også ryddet, så der kan spille en forestilling. Og rumbærerne er moden. Så er der ved at blive legnet op til noget aftenhygge også. Og her er en af vores scener. Der spises brumbær. En lille forberedelse til en lækker skulptur. Så har vi vores lille cykelvogn, som vi enten skal opdøbe til isvogn eller fanfarevogn. Og her står fuglebadet, som skal være en del af min skulptur. Her har vi så Refshaleøens Trevi-fontæne.